Jamen i forhold til hvad? Altså du kan skyde kronvildt der, hvor kronvildt er. Altså man har forsøgt sig med lav, og så skal man forsøge at lave lav, og man skal lave arealbegrænsning. Det er kronvildt jo sådan set principielt ligeglad med. Kronvildt er der, hvor kronvildt er. Og det kan være, det er på 10 hektar. Det er lavet sådan, at kronvildt, de vil være, hvor de har lyst, og så kan du skyde dem der, hvor de er. Og så kan du have 5.000 hektar, der ligger naboejendom. Hvis ikke de vil være der, så kan du ikke skyde dem. Så hvem er brødende kar? Altså det er så vidt og lidt indrettet, at 10 kronvildt per hektar kan nulstille væksten på en økologisk kløvermark. Men skal man så ikke have lov at skyde dem der, hvor de udretter skade? Eller skal der være etik i at beskytte sine afgrøder? Hvor er vi henne?